3 par dybder. I den forløbende uge over 100.000 high-five-elskere fået det betydeligt bedre. Endnu en gang velkommen til 25 minutters fjernsyn for begyndere! Ja, men det bliver helt tosset i dag. Det bliver fuldstændig vildt. Vi skal møde så mange utrolig spændende mennesker. Vi skal blandt andet møde Kevin Keegan, som forsøger at navigere en hel husbåd ind igennem Lyngby Storcenter. Så skal vi møde nogle asfaltarbejdere, der vil smelte i næsten 40 liter klar cola. Glæder mig meget til at se den ting. Og til sidst, finalen. En mand, der er i stand til at bladre i en instruktionsbog til en kuglepind. Kun ved brugen af Randy Crawford. Tak ja! Der er mange mennesker, der kommer til mig og siger, hey Kasper, det der tøj der, er det dit? Og der plejer jeg at svare til dem, at nej, det er det ikke. Det er sådan noget velour, som det er lavet af. Og så siger de, hvordan sætter du tøjet sammen? Hvordan finder du ud af, hvordan du skal på? Jamen altså, når man siger, at efter farve, og jeg siger, nej, jeg sætter ikke tøj sammen efter farve, men efter lyd. Jeg kan prøve at forklare det, altså, jeg rimer mit tøj på. Hvis man for eksempel har sko, der er blå, så skal ens sokker være grå. Og sådan har jeg tøj på, altså for eksempel har jeg i dag et jakkesæt, der er sort, og en t-shirt, hvor der står noget lort. Altså, og det er rigtigt. Og Sasha plejer at møde op i sådan par... Jamen, det er rigtigt. Sasha plejer at møde op i sådan et par sokker, der er okker, ikke? Og så er resten det med sådan noget okker, gokker, gummiklokker, ikke? Altså, så der er... der er værst til at sige. Velkommen i gang! Sådan er det, Sasha. Ej, Kasper, du synger så dejligt. Synes du, jeg synger dejligt? Ja. Tak skal du have. Sæt dig ned. Ja. Ja, jeg ved ikke, men altså... Jeg synger måske meget godt, der er nok ikke så mange mennesker, der ved, hvor mange timer jeg egentlig har sunget. Det er faktisk ret mange. Jeg har lavet en lille statistik over, hvor mange timer jeg egentlig har sunget igennem mit liv. Det kan vi lige kigge på. Herover har jeg lavet det. En tabel over sangtimer. Her, det er alle de sangtimer, jeg har sunget. Det er 100.000 herop. Og så ned efter. Og så går det hele vejen over her til, hvor mange leveår jeg har. Og det slutter ved 26. Og så har jeg så tegnet en kurve, om man vil, hvordan at jeg har sunget. Og her kan man se, at jeg starter med 0, og så synger jeg op til omkring 6.000 timer. Og så går det lidt ned der 3 år. Det er noget, jeg får en cykel, jeg slår mit knæ, det bliver ikke accepteret som sang, men som rømmen. Og jeg fortsætter sangkarrieren. Det går så lidt i bund, da jeg bliver 21 på grund af en flaske pisang og bong, jeg får galt i halsen. Og jeg fortsætter, og faktisk er jeg nået op på over 100.000 timer sang allerede nu. Ved siden af har jeg så tegnet ind, hvor mange Pierre Cardin-deodoranter, der er blevet solgt på det samme antal år. Og der kan man se, at det har intet med hinanden at gøre. Altså, så der er ikke noget med min sang, og så Pierre Cardin-deodoranter overhovedet. Det er en lille ting, jeg har lavet. Nej. Hey. Ho. Jamen, jeg vil godt, hvis jeg må dvæle en lille smule ved min musiske
karriere, fordi da jeg har lyst til at komme frem med det, og der er mange mennesker, der ikke ved det, at jeg rent faktisk har medvirket på en masse plader, og har været med i faktisk urimelig mange bandkonstellationer. Jeg kan lige vise et par eksempler på nogle plader, jeg har været med i. Jeg var en årrække bandmedlem i Pointer Sisters, kan man se der. En stor karriere med det. Så har jeg, det kommer nok som en chok for nogen, men jeg var sådan set på et tidspunkt det 3. medlem i Carpenters. Tabt 6 kilo under den ting. Så har jeg her, det er nok det, jeg har været mest stolt af, at jeg faktisk har været med i bandet Charles Aznavour. Sådan der. Så det er sådan set lidt af det, jeg har gået og bedrevet, og så har jeg fået... Se. Pip, pip, pip. Pip, pip. Det er min fugl. Den hedder Jimmy Carter, og jeg har fået den, fordi at dens tidligere ejer simpelthen ikke behandlede den ordentligt. Og jamen, den bad den om at sådan, skulle stå på hænder. Og Jimmy Carter har udtalt til mig, at det havde den meget, meget svært ved, og det kom så frem, da Jimmy og jeg sad på sådan en meget ganske intim frokost på en restaurant, der hedder Harmonien i Vejle. Og så sagde den, det ville den ikke. Meget sjovt, fordi dens tidligere ejer, den ligner meget Jimmy her. Man siger altid, at dyreejere ligner deres dyr. Og jeg kan lige vise et billede af dens tidligere ejer, hvor stor ligheden er. Her kan vi se. Det er ejeren der. Utrolig lighed, så man ved jo ikke, hvad der sker med mig i løbet af udsendelsen, om jeg pludselig sådan sidder inde i... Pip, pip, pip. Kan du lide det? Pip! Nå, for 14 dage siden, der fik jeg Sasha til at sige som en motorcykel i anledning af, at jeg sov sammen med Ole Olsen. I denne uge, der kan man passende faktisk sige som en færge, så hit it, Sash. Wow. Fordi jeg har nemlig overnattet med en skuespiller, som er kendt fra mig og Charlie, Lille Virgil og Ola Frøsnap og Mogenstrup-revyen, nemlig Allan Olsen. Der er der. Hej med dig. Tak fordi du gider komme. Så er det så det. Hvad er du med? Filjak. Og tandbørste og tandpasta og sådan noget. Så det er jo alt, hvad man behøver for en hel nat på et skib, ikke? Det er jo simpelthen. Skal vi gå videre? Selvfølgelig. Godt. Klokken den er 22:20, og jeg sidder her sammen med Allan Olsen på færgen Sjælland. Og Allan, Yes. hvordan blev du opdaget? Kvæler. Er det de første spørgsmål? Det er mit eneste spørgsmål. Du var ikke så gammel, da du startede det her. Du startede med at lave mig og Charlie. Mhm. Nu har du været 16-17 år. Ja, 16-17 år. Jeg har lavet alt. Jeg har både lavet reklamefilm, og jeg har lavet tv, og jeg har lavet alle mulige forskellige mærkelige ting. Ikke? Og der er da noget af det, jeg godt har kunne undvære. Jeg har godt kunne undvære, altså hvis jeg kunne bestemme nu, hvis jeg kunne lave om på forsiden, så kunne jeg godt have undværet, at vi lavede en 2 af mig og Charlie. Ikke? Hvis jeg nu sagde, at vi skulle lave mig og Charlie 3 Ja. med dig, hvad vil du så sige? Så vil jeg sige ja. Er det rigtigt? Nej, det kan jo ikke lade sig gøre for helvede. Vel? Jo, det kan det. Hvad Jamen, jeg er frisk. Hvis du laver en meget Charlie, så hopper jeg på. Jeg er helt frisk. Nu er det meget sjældent, jeg laver spil. Og når jeg egentlig laver det, så er jeg på en dag, du ved. Ikke? Ja. Og sidst jeg var på, det var på Vildbassen, ikke? Jeg spillede en bankkasse, jeg sagde ikke en replik, vel? Sådan er det nu, og en gang der lavede jeg 3 film om året. Ikke? Altså, Hvordan har du det med det? jeg har det fint nok. Jeg har aldrig haft det bedre, end jeg har det i øjeblikket. Jeg fik 12.000 kroner for at lave meget Charlie, så skulle jeg betale skat. Jeg kan huske, at jeg skulle stå på vandski i meget Charlie. Jeg lå og dødfrøs i den der Silkeborg sø. Altså, jeg var ved at omkomme, altså, ikke? Og det var der ikke nogen, der tog hensyn til. For 12.000? Ja, ikke, altså... Var du rod i gamle dage? Ja, altså... Rod, ja, altså, jeg havde... Ja, det var jeg vel egentlig. Har du sådan stjålet en knald? Jeg har stjålet en knaller. Nej, det tror jeg egentlig ikke, jeg har. Nej, det har jeg ikke. Bil? Nej, heller ikke en bil. Det har jeg jo aldrig lavet, Kasper. Det har jeg sgu ikke. Jeg har aldrig været sådan en, der sådan har kunne nedlægge damerne på den måde. Altså det, jeg ved sgu ikke, altså jeg så sådan lidt sjov ud, ikke? Altså.
Jeg var nok lidt kajtet, ikke? Da jeg var ung, der var jeg sådan, jeg kunne godt lide modne kvinder, ikke? Jeg kunne godt lide damer, der var ældre end mig selv, ikke? Det skulle bare være godt knald, ikke? Der skulle bare være gang ind, ikke? Jeg skulle have fat i nogle damer, der vidste, hvad det handlede om, ikke? Og så skulle jeg trykke den af, ikke? Der er mange skuespillere, som laver fremragende ting på Det Kongelige Teater, men de kan ikke spille skuespil på film. Det kan de ikke. For de har ikke ansigtet med sig, de har ikke udtrykket, de har ikke mimikken. De er simpelthen røvkedelige på film. Per Pallesen og Søren Pilmark og sådan. Jeg synes ikke, de er gode til de alvorlige ting på film. Der falder de igennem. Det kan de ikke finde ud af. Det synes jeg ikke. Jeg giver dig, men så er det, altså, så har jeg så set, hvor de har lavet nogle komiske ting på film, ikke, som har været gode. Ikke? Det har jeg heller ikke set. Jeg føler mig allerede sådan lidt... Jeg har fået fjer. Jeg føler mig allerede en lille smule fjulet. Er jeg fjulet? Umuligt, for det er ikke noget, der hedder. Jeg er blevet en fugl. Jeg er allerede en fugl med talefejl. Et af jeg er blevet en fugl, og så er jeg... Jeg har modtaget et brev. Det gør jeg ikke så tit. Men jeg har modtaget et brev, og jeg vil godt have lov til at læse det op. Der står... Til befolkningen på Ibiza. Jeg synes ikke, I behandler jeres gæster ordentligt. Med knus og kram, Martin Aamund. Og det kan da godt være, at jeg ikke behandler mine gæster ordentligt. Til gengæld er jeg den vært i hele verden, der kan have flest gæster på kortest tid. Prøv selv at se her. Er vi klar? Godt, værsgo, første, velkommen. Hvad er klokken? Lige overgangen. Næste, hurtigt videre. Genbrugspapir, siger det der noget? Nej, det er ikke stille. Sådan der. Vil du eje millioner, hvis tårer var guld? Ja, i store sædler. Videre. Hvor ligger landet? Sådan der. Har du læst noget af Steinbeck? Nej. Sådan der. Har du nogensinde ubetinget vigepligt? Hvorfor? Videre. Nana Mouskouri, er hun glatbarberet? Delvist. Sådan der. Hvor mange overflødige genstande bør man undgå på en uge? 19. Sådan der. Hurtigt skynd dig. Hvem er Wagner? Hvor er det dig? Således kunne det være. Kunne du finde på at tapetsere en kompostkværn? Nej, næsten. Sådan der. Glemmer du nogensinde Bruce Lee? Sådan skal lyde. Og det sidste her. Hvilken lægemstil har flest venner? Sådan derude. Og så er det blevet tid til at se nogle reklamer. Ses på lørdag, og husk en kamp. Nu har du også muligheden for at blive friseret hver dag. Livet er simpelthen for kort til ikke at være friseret. Med denne kamp er der ingen dårlige undskyldninger for stridthår. Kampen fås i 8 super lækre pastelfarver og passer perfekt i lommen på enhver buks. Wow, går du med kamp? Selvfølgelig gør jeg det. Brug hovedet, brug kamp. Har du noget hår, så brug en kam. Sådan der, godt, fint. Og nu synes jeg, at tiden er kommet, hvor vi skal tage et lille kig i, hvad der sker rundt om i landet i øjeblikket. Jeg har taget nogle lokalaviser med, som jeg godt lige vil vise. Den første, det er denne her. Jæger stod bag dådyr-eksplosion. Hvorfor det? Jeg kan forestille mig, at han er kommet gående, og så han føler sig meget truet, ikke? Åh nej, der står et dårdyr, og den geviret peger den her vej. Hjælp, hjælp, hjælp. Og så har han bare stået. Og dårdyret bare der. Sådan kunne jeg forestille mig. Her er en, jeg synes, en nyhed, som virkelig kom bag på mig. Dans er populært også hos voksne. Synes jeg er utrolig spændende. Altså, jeg var slet ikke klar over det faktisk. Men det er Åben Rå Ugeavis, som har skrevet det. Og i næste uge, der kommer en lang serie, der hedder Voksne kan også godt lide at spise, og voksne trækker vejret. Det er virkelig utrolig spændende. Nu vi er ved dans. Her. Randis dans. Og det, der er sjovt, det er på billedet, der står der 60'er dans til 60'er musik. Det er skide godt taget sammen, ikke? Man ikke sådan forestille sådan en fest, hvor 60'er dans til sådan noget Pantera eller et eller andet, ikke? Det virker bare så fjollet. Jeg troede faktisk i starten, det var sådan noget med sexundervisning eller et eller andet, fordi der står også længere nede her, at lækker ny sal med spejle og badefaciliteter og kafeteria. Tænker, nå, det er nok kinky der, ikke? Og så er der plus søskenderabat. Det var lige noget fantastisk ting. Den her, nu kommer lige for
Fordi nu kommer der altså en nyhed, som er en af de største nyheder, jeg nogensinde har læst. Her! Børnehave fik legehus. Jamen altså... Den skulle have været i avisen. Fordi det er jo helt åndssvagt. Hvorfor har man ikke tænkt på det noget før? Det kunne man have sagtens have tænkt på. Og placere måske legehuse ved sandkassen. Ingen har tænkt på det. Det er så sjovt, hvis jeg lige må vise det, det er, at man har så valgt at placere legehuset her 10 meter over jorden. Det gør også lidt mere plads til børn i børnehaven efterhånden, som folk kan kravle derop. Men lad os nu prøve at se, hvad der sker i anden del af Maja og Allan på en færge. Nu. Klokken, den er 23.56, og vi står nede i maskinrådet på færgen Sjælland. Allan og jeg. Nemlig. Sådan er det. Sådan er det bare. Og Allan. Ja, Kasper. Jeg synes, Jytte Hilden er snothamrende dum. Hvad synes du? Jamen, nu kender jeg ikke rigtig Jytte Hilden. Jeg ved ikke rigtig. Altså, er hun ikke meget god som kulturminister? Er hun kulturminister? Cirkusrevyen var en fantastisk oplevelse. Det at spille næsten for 130.000 mennesker og spille for 1.300 mennesker ad gangen og komme ind og lave en Thomas Helmig-parodi eller et eller andet, hvor folk skriger og griner. Altså, det er en stor oplevelse. Det er fedt. Har du drukket meget i dit liv? Ja, det har jeg da. Jeg har drukket utrolig meget. Var det svært at stoppe? Det var svært at stoppe, ja. Det var det. Men altså... til sidst så kunne jeg ikke rigtig fungere mere, som jeg gerne ville fungere, vel? Og så måtte jeg jo ligesom lade være med at gøre de samme fejltagelser hele tiden. Det der med sprut, det er ikke så sjovt, vel? Altså, det tager magten fra en, ikke? Det gjorde det for mig, ikke? Du er ikke blevet sådan kristen, vel? Det er jeg ikke. Det er ikke sådan, at jeg er blevet medlem af en eller anden mærkelig sekt eller et eller andet. Jeg har altid troet på, at det der gamle hippieudtryk karma, altså jeg tror på, at hvis man er rundt og laver en masse lort, så kommer det tilbage til en på et eller andet tidspunkt. Det kan godt være, at jeg i mange år har kunne drikke meget og kunne te mig lidt for meget end andre mennesker måske, men lige pludselig har jeg ikke kunnet det mere. Og så har jeg fået boomerangen lige i knolden, ikke? Og så må man jo så sige, okay, cool nok, altså så er det kapitel lukket og videre i teksten, ikke? Jeg har det skide godt nu. Jeg har det godt med min familie, jeg har det godt med min datter, jeg har det godt med min ekskone, jeg har det godt med mine forældre. Jeg har det godt, og det er vigtigt for mig. Fordi karriere har jeg haft i mange år, det er gået op og ned, ikke? Altså, og jeg har lavet nogle gode ting, jeg har lavet noget lort, ikke? Og sådan er det, ikke? Det er jazzet nu. Well, thank you. Was never that love child of yours. Yeah, baby, come on, baby. Being that lover boy. Shabba-doo-ba-doo. You see the little boy walking down the street. No hands, no feet, no nothing, no beat, no welcome here. The fairy, people shout and people cry. Tak for jer. Hey. Det er så flot. Det er skide godt. Ej, hvad er det flot. Og træ på væggene, og lidt der. Og badekåber. Og lidt derovre, ser jeg. Og lidt frugt og lidt ramløse blomster og champagne her. Det må være mit jo. Det må være det der. Nå, men skal vi ikke skal i seng? Jo. Lad os gøre det. Af med klunse. Sådan. Jamen ja. Hvad så, Allan? Jamen så. Går så godt? Så godt. Det var meget til at vågne op med Allan Olsen på en færge.
Morgen. Morgen, Allan. Luk døren. Luk døren. Det er på et skib. Det er alt for koldt. Det er koldt. Hjælp! Nå, skal vi ikke stoppe og spille noget pool? Nu? Det kan vi godt. Allerede 2 dernede. Og du har både ensfarvet og stribet, så ligesom så er jeg jo ikke rigtig med. Så er det, jo, så er det dig. Så må du vælge. Skal jeg? Så er jeg 5'eren i det hul der. Sådan der. Må jeg så igen? Sådan der. Så er der dejlig morgenmad herovre også. Hvad får du der? En lille ostemand med lidt syltetøj på. Det er jo herligt, ja. Sådan skal den skydes. Nu ligger den sådan der, så brænder jeg. Tror du ikke? Kom så i den. Ja. Nej, tab så i den. Så er det nu. Skyd den deroppe i. Så er det jo mig til at afslutte det hele spillet. Arrivederci, Allan. Whoopla! Sikke en dejlig morgen. Fantastisk da. Lækker. Nå, Allan. Tak fordi du gad være med. Det var da så lidt. Det var skide hyggeligt. Hyggeligt. Man giver altid gaver. Nå ja. Så værsgo, jeg synes, du skal have et billiardbord. Tak skal du have. Fordi du er så god til at spille billard. Tak for det. Hej Kasper. Vi ses, Allan. Vi ses. Hej. Hej, Allan. Hej Kasper. Hej, Allan. Hej Kasper. Hip, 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 hip. Hej, Jimmy. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Jeg får mere og mere agtigt en fugl. Det nu bliver jeg frygtelig tørstig her. Jeg får fjer på. Nå, jeg har faktisk... Kunne det ikke være enormt skægt, hvis man kunne høre, hvad andre folk tænkte? Det kunne jeg godt tænke mig at gøre, og derfor har jeg jo opfundet en ting, så jeg kan høre lige nøjagtigt, hvad Dan Rachlin tænker. Og den vil jeg tage på nu. En meget stor ting. Og sådan der. Der er noget af den. Således. Sådan der får jeg den på. Og så indstiller jeg den på Dan Rachlin. Der. Så sandt mit navn er Dan Rachlin. Hvor er jeg egentlig glad for at sidde her i min fede dyt. Det gik fedt i dag. Ej, hvor er jeg god. Og ham Kasper, han er umådelig velsøjneret. Kan jeg vide, om folk ved, at han og jeg elsker hinanden? Vi skal snart til at flytte sammen. Det bliver rigtig, rigtig skønt, og skal vi have det. Hvad så var det? Så man har lige en sidste justering på det der. Man har lige justeret den lige det mindste. Så. Hvad søren, hej Eva? Der står en ældre mand udenfor med sin kæreste. Står der? Og hævder, at du har stjålet deres fugl. Jamen, jeg har slet ikke nogen fugl. Jo, den er der. Og den hedder ikke Jimmy Carter, den hedder Karsten. Og så har du også taget et lille stykke tape og en kuffert. Hvad fanden er meningen? Jeg har aldrig nogensinde stjålet et skid. Og det finder jeg mig ikke i. Kom så, Sasha! Nu tager vi den kuffert, jeg har nakket, og der skrider vi. Så til Lærte TV. Tak!